Mit navn er Joy, og jeg går på 10. klasse på VUC, så jeg kan komme på en HF bagefter. Jeg synes, at lærerne, at de alle sammen faktisk gør det rigtig godt. Det giver et ekstra skub, at I godt kan snakke lidt hårdt til en, tager nu sammen, eller du kan jo godt. At de ikke er ligeglade med en. Og så synes jeg, det er rart, at der ikke er så mange. Fordi jeg har det med for mange mennesker, det er ikke lige mig. Også fordi jeg har brug for en del hjælp, fordi jeg har det svært ved nogle ting. Så jeg hedder Delphine Armani, jeg kommer fra Burundi. Men nu her, jeg går i 9. og så tager jeg 10. klasse i engelsk. Og så har jeg en psykologifag på HF. Så jeg tager en fag lige til gangen. Dem, som de har ikke så mange sprog i morgen, ligesom mig. De skulle slet ikke være bange for at komme hen til VUC. Fordi hvis jeg kan godt, det kan jeg også godt. Jeg synes også, det er på den måde, man udvikler sig på sprog. Man lærer mere danske samfund, man lærer mere danske kultur, når man er sammen med danskerne. Jeg hedder Diana, og jeg er 26 år. Jeg har gået på VUC i Korsør, og jeg har været rigtig glad for at gå her. Det var en lille og hyggelig afdeling, men med plads til alle. Jeg er enig med min datter, men jeg kan godt få det til at fungere. Jeg tog enkelte fag, sådan så jeg kunne bygge videre på en fuld HF. Jeg synes, det er fedt, at her mit års tid, så er jeg færdig, og så kan jeg søge videre på min drømmeuddannelse. Jeg troede aldrig, jeg ville kunne tage en gymnasial uddannelse. Jeg troede ikke, jeg var klog nok til det. Men jeg fandt faktisk ud af, at hvis man gerne vil, så kan man også godt.